Hej, mit navn er Chris, og velkommen tilbage til OceanDive.dk. Jeg håber, at julen er rigtig, rigtig godt overstået for dig og dine kære, og jeg håber, du har fået lige præcis det, som dine kære har købt til dig inde i OceanDive.dk i julegave. Det kunne være fantastisk. Så nu sidder du der, og det er måske blevet den 28-29 stykker efter, når du tænker, giv vide, hvad jeg skal lave den 31.12. Ved du hvad, jeg har en ting, du skal lave. Du skal med også ud af nytårsstykke. Det er den 31.12. på dagen kl. 10 ude bag Fisketorvet. Jeg synes lige, du skal melde dig til ind på nettet, så vi ved, at du kommer. Og hvis du dykker i våddragt, så er alt gratis. Og når jeg siger alt, så mener jeg alt. Det vil sige leje, udstyr, det hele er fuldstændig gratis. Bobler bagefter, kransekager, hvad har vi? Måske en enkelt øl, hvis du har lyst til det også, eller ved siden af. Og ellers så koster det en ganske, ganske lille bitte sum penge, som går til, at vi får købt et par flasker og hygger os derude. Og det plejer at være super hyggeligt. Vi er et eller andet sted med 10-15 folk, og det plejer at være super hyggeligt. Der kommer en masse gæster og kigger på, og der står rimelig mange tilskuere nogle gange og kigger på os og tænker, kan vi vide, hvad de egentlig har tænkt sig at lave? Så for at illudere det, så har han taget den her meget, meget fine hætte på, så at du også tænker, jamen, der er ikke nytårshat i den her verden, der er for grim tydeligvis, for den er lige her. Hvis ikke vi ser dig til nytårsstykket, så ønsker vi dig et rigtig godt nytår for alle os i OceanDive.dk. Vi håber, du har nyt de videoer, vi har lavet gennem året, og vi glæder os rigtig meget til at se dig på nettet i butikken i det nye år 2021. Kan du have det godt, og vi ses. Hej hej.